ved det ikke, men jeg bliver fuldstændig væltet over. Hvad sker der? Kan vi få ham hele vejen ud? Det kan vi. Han rammer på. Oh my god. Jeg er ikke engang inde på banen. What up, boys, og velkommen til Wreckfest. Det her, det er et Grand Prix Championship konkurrence, hvad end I vil kalde det, hvor vi skal køre 8 løb. Og I ved, hvordan det kommer til ende. Jeg kan simpelthen ikke dø mig. Jeg bliver nødt til at køre ind i nogle boys. Og allerede her, der har vi skabt noget. Okay, hvem er det der helt ude i stenene der? What? Hey, hvor er jeg henne? Og jeg er på vej ind i 3. Got it. Okay, hey, wow. Så er vi ligesom i gang. Jeg ligger nummer 3. Okay, helt sikkert. Nummer 2 nu. Oh my god, der flyver dæk over det hele. Det her, det er kaos. Jeg kommer ikke til at bibeholde den der anden plads. Den tror jeg bare lige, jeg vinker farvel til. Fordi at, vi skal helst ikke køre af banen så tidligt. Men ham der gad jeg godt køre banen. Vi rammer ham lige i røven. Og vi får en anden ud over kanten. Vi kommer til at ramme de her dæk på vej ind igen. Og det bliver vi nødt til bare at leve med. Hvem var det, der kom ud fra skoven der? What the shit? Hvorfor er der 3 biler foran mig, når jeg ligger nummer 3? Der er et eller andet bil, der har gjort et eller andet helt vanvittigt. Jeg fatter ikke, hvad der sker her. Okay, så ham der, han har vist bare snydt sig foran, går ud fra, fordi jeg fik ikke en placering herovre, eller ham gjorde det? Okay, weird. Den er helt gal. Jeg skulle have bremset for cirka en halv kilometer siden. But I will take it. 6 laps på den her lille dirt field. I will take it. That is a lot of laps, men jeg tager det som en mand. Er der noget bonus objective? Spin out at least 3 opponents for at få en lille bonusstjerne. Det er ikke det vigtigste. Det vigtigste er at få en god placering. Og så selvfølgelig at skabe noget carnage on the way. Vi bliver nødt til at wreck nogle folk. Men jeg får en bonusstjerne, hvis jeg spinner 3 opponents ud. Jeg har allerede spinnet 1 ud, og jeg er lige ved at få bagenden af ham der. I kører i den samme bil, kan jeg se. Jeg kører i en Dragon Slayer. Den er noget mere pimpet end deres er. Og det er bare sådan det er. Altså, jeg er bare generelt federe. Kan jeg spinne en ud her? How out? Spin out, please! Hold da kæft, det kunne jeg. 2 ud af 3. Vi har 1 spin out fra at få vores bonusstjerne, og vi har allerede skabt kaos på banen. Hey, der skulle vel aldrig være en her. Der skulle vel aldrig... Okay, det kommer til at fortryde. Det kommer til at fortryde. Det er fortryder. Okay. Aldrig har fortrudt noget som det der, og der bliver jeg simpelthen lige kørt op i røven. Men ham her, der ligger nummer 1, han føler sig åbenbart presset, fordi det er som om han ikke rigtig udnytter, at jeg kører galt, og han er faktisk ikke så langt fra mig. Han er presset. Han har sved på panden. Han ved, at jeg kommer efter ham. Vi bremser ind i det sving her. Vi bliver kørt lidt op i røven. Tak for det speedboost, og nu er vi lige ved at kunne spænde ham her ud. Kan vi ramme ham her? Vi bliver nødt til at lige tage det her sving roligt, ellers så kommer han til at køre fra os. Vi har en boy lige efter os. Kan vi ramme ham der sving? Vi hopper. Vi sigter. Og vi siger, what's up with it? Lad os dække over det hele. Vi har spinnet 3 opponents ud, men vi bliver overhalet der. No, ikke den der mållinje. Det er aldrig godt at ramme målstolpen. Den er lavet af beton og stål. Og det har man aldrig lyst til, så det var ikke så godt det der. Der mistede vi lige den 27 placeringer. Eller vi mistede i hvert fald lige en 3-4 stykker. Så det var ikke så godt. Men i det mindste, så fik vi spinnet 3 opponents ud. Og det kan vi da også godt være ganske tilfreds med. Vi har stadigvæk et par laps, der gør det godt igen her. Vi ligger nummer 4 ud af 6. Eller vi har kørt lap nummer 4 ud af 6. Vi ligger nummer 5. Så det er faktisk, jeg nævnte faktisk lige præcis 4 og 6, de tal, som vi ikke er. Vi er nummer 5. Men det kunne godt se ud, som om vi kommer op her. Vi kommer ind imellem begge to. Vi bremser i svinget. Åh, hvem har den bedste linje? Det har jeg. Jeg får indersiden. Og så ligger vi nummer 4. Han kommer helt ud i stenen der. Okay, rest in peace. Jo, han så en gravsten, han lige kørt ind i der. Så kan han fatte det. Jeg tror faktisk, vi bremser ind i ham her. Kan vi det? Kan vi komme på en inderside? Kan vi sige, hey, wow, kan vi få ham ud i stålet? Kan vi få ham hele vejen ud? Det kan vi! Han rammer på! Han blev bare sat på plads. Præcis ligesom vi gjorde det i sidste lap. Der ramte han bare stål, beton, stolpen, og det er GG for ham. Det var et meget langt sving, du tog der. Jeg bliver nødt til lige at komme ind og prikke her. What's up with it? Ren Facebook prikker lidt. Det ser ud til, at vi er på vej til at køre det her race ind, som numero uno. Vi ligger i hvert fald nummer 1, og der er halvanden lap tilbage her. Halvanden lap. Kan vi holde Dirt Trooper på afstand? Det er mit spørgsmål. Altså, vi har nok rigget nogle folk. Vi har i hvert fald rigget 4, som er blevet sendt til tælling. Og så der har været rigeligt action. Det kan vi godt være stolte af. Så vi har fået bonusstjernen, bonusobjectivet. Hvis vi så også skal blive nummer 1, så får vi max point. Og det er det, vi er ude i, fordi vi har snart låst op for det allersidste, vi kan køre. Som er sådan et eller andet nationals, eller et eller andet vanvittigt. Og det er det sidste, som vi mangler at gennemføre. Og så når vi gennemfører det, så kan det sgu være, at vi skal online og smadre nogle noobs eller et eller andet. Men det her, det er final lap. Vi har lige kørt den hurtigste tid, ser det ud til, at vi har kørt so far. Vi kørte virkelig også en god lap der. Den her, vi kommer lidt langt ud her. Jeg er ved at overhale en bagfra her. Seriøst, de to der, jeg kører galt nu. Wow. De to, der ligger kæmper heroppe, dem har vi næsten overhalet med en omgang. Hvor sindssygt er det? Hvorfor vælger du at... Okay. Det var faktisk lidt heldigt, at vi blev ramt af ham bagfra, for ellers havde han overhalet os. Ah, men kunne du måske... Seriøst? No! Not like this! Vi bliver knippet lige inden målstregen. Vi skulle til at overhale en med en omgang, og så ødelagde han alt for os. Vi bliver flækket bagfra.
Og nu kommer vi ikke til at være nummer 1, tror jeg. Jeg tror ikke på det. Eller kan jeg? Oh my god. På målstregen, der tager vi lige en førsteplads. Og det var en af de sygeste løb, jeg nogensinde har kørt. Det der i det allersidste sving. For vi bokser dem ud. Vi får en førsteplads. It's all good. Alright, løb nummer 2. Der er altså 8 løb i det her championship. Og det vil sige, at jeg har et maksimalt antal, som er 100 point per løb, jeg kan optjene. 8 løb, 100 point kan jeg få i hver. Det vil sige, at hvis jeg gør alt perfekt, så får jeg 800 point, når vi er færdige. Indtil videre, så har jeg 100 ud af 800 point. Fordi vi fik max point i det sidste løb. Vi fik en førsteplads, vi fik bonus objective. Vi gjorde bare alt rigtigt. Det her, det er den værste start i mands minde. Jeg prøver at komme på banen igen, men jeg bliver fuldstændig... Wow, ham der, han kommer til at spinde. Rubber duck. Ej, han redder den, han redder den. Hvor sindssygt. Jeg kører op i ham der, jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad, jeg skal bare have noget carnage nu. Please, ikke dæk væk. Okay, der var både dæk og hegn. Hegn med på vejen, mixtape kommer. 2020, jeg kan stadig nå det. Vi er ikke ved udgangen af året endnu. Damn boy, han kommer ud og spinde lidt ham der. Vi får en inderside, vi kommer rundt i svinget. Kan jeg tage nogle flere placeringer her? Vores kølerhjelm, den flyver. Men vi kommer godt ud. Oh, kæmpe crash dernede. Og apropos crash, how are you? Oh my god. Jeg er ikke engang inde på banen. Jesus freaking Christ, mand. Ej, nej, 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 det er kaos. Hvad lavede ham derude? Han kørte ud i træ ham til højre. Så I ham? Jeg skal med at holde øjnene åben, for der sker sat med mange ting her. Ej, nej, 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 nej. Johnny, Johnny, du skal dreje. Det betyder, at du skal tage rattet, og så skal du dreje det til en af siderne. Got it? Hey, Dirt Trooper, hvad er bonusobjective her? Perform the best lap. Okay, så jeg får... jeg får maksimale point, og alle... Alt opfyldt, hvis bare jeg tager den hurtigste lap time. Det har jeg i hvert fald ikke fået her i den første lap, for der er jeg da blevet fuldstændig onduleret og smadret til højre og til venstre. Jeg kørte ud over banen, som det allerførste jeg gjorde. Jeg overhaler ham der, jeg drifter, jeg bremser. Det var et fantastisk sving, det der. Kæft, jeg gainer meget tid. Der er flere biler, der vender den forkerte retning nu. Jeg bremser ind i svinget. Jeg kommer til at lave et vanvittigt overtake her. Hvor mange overhaler jeg her? Er du sindssyg? Vi har lige kørt os op til en fjerdeplads. What? Det er det fede ved breakfast, når folk de kæmper, når folk de prøver at køre hinanden af banen, så kan folk bagfra lige pludselig få noget momentum. Og her er igen en, der er blevet kørt ud af banen. Ham overhaler vi på en inderside. Eller hvad? Eller prikker han os? Kommer vi ud af spinden her? Jeg håber det ikke. Vi drejer. Åh, det er skarp sving. Kommer han på en inderside nu? Jeg ved det ikke. Nej, det gør han ikke. Vi ligger nummer 3. Vi skal sætte den hurtigste laptid. Det kunne vi måske godt have gjort den her omgang. Vi har sat med gainet noget tid. Vi har i hvert fald sat... Jo, vi har sat best lap, står der. Er det så ikke all time? Altså, op i højre hjørne står der best lap. Er det så ikke hele løbet, eller hvad? Jeg ved det ikke. Måske første og anden pladsen har sat en bedre lap time. De ligger jo trods alt nummer 1 og 2, men det er jo ikke ensbetydende med, at de har sat den hurtigste lap time her. Det kan jo være, at jeg har bare kørt hele vejen op igennem feltet, som jeg gjorde, og så sat en lap time, der var hurtigere end dem, og har hentet dem. Lad os se, jeg kommer godt nok wide i det sving her. Alt for wide. Man kan sige, at hvis jeg overhaler dem nu, så er der i hvert fald en god chance for, at jeg har sat den hurtigste tid. Men jeg bliver eddermame presset. Jeg kæmper med Iron Bender her. Vi skal have godt sving nu. Please, giv mig en inderside. Ikke give ham indersiden. Okay, jeg er sygt presset. Altså, jeg sidder og snakker om første og anden pladsen, men lige nu, der skal jeg bare klynge mig fast i tredje pladsen, fordi vi har en bad boy lige bagved os, som rigtig gerne kunne tænke sig at få fat i den bronzemedalje. Men jeg har jo fucking skide hul i bronzemedaljer. Den kan du godt få, retardo kid. Jeg skal have guld. Here we go. Sætter vi hurtigste omgangstid igen? Who knows? Det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Vi er faktisk... Okay, det er kun en hundrededel af sekund, vi er langsommere. 165 millisekunder langsommere, så vi kører stadigvæk hurtigt. Men vi skal også hente de her boys. Vi skal håbe på, at de laver en fejl på et eller andet tidspunkt. Jeg drifter igennem det her sving. Jeg rammer dækkene. Det er ikke meningen. Jeg kommer op og flyver. Men jeg redder den. Det var eddermame. Altså, jeg har rock hard nips i begejstring lige pt. Han laver en fejl. Han er wide. Han er wide i svinget. Det gør, at vi får en mulighed. Kill boy. Hvad så? Kan vi ramme ham? Det kan vi ikke. Satans. Jeg troede helt seriøst, vi kunne lige ramme bagenden der. Det kunne vi ikke, og derfor mister vi sygt meget tid. Men jeg tog sats, og det skal man. Man skal gå efter den, når muligheden er der. Gå efter den, ikke? Strike when opportunity presents itself, your morpher. Okay, her kommer vi igen. Det lyder lidt dirty, men det er ikke den måde, vi kommer på. Men vi kommer hen til ham her. Shit. Tager du pis på mig? Der er fucking kun 2 laps tilbage, når vi kører ind under målstregen nu. Tager du pis på mig? Hvordan skal vi nå det her? Han er sygt langt foran etteren. Ham her kan vi godt få styr på. En fejl mere, så har vi ham. Men nummer 1, han er sygt langt foran. Er det en, vi overhaler med en omgang? Vi overhaler ham der med en omgang. Seriøst, hvor dårligt kan man køre? Vi rammer andenpladsen. Får ham til at spinde lidt. Tager andenpladsen. Og førstepladsen, han skal til at overhale folk bagfra nu. Det kommer til at være vores mulighed. Og overhale folk bagfra. Vi så det selv i sidste løb. Der blev jeg fuldstændig knippet, fordi jeg prøvede at overhale en, og så ødelagde han alt for mig. Men han kom vist forbi ret smertefrit. Ham er, han er helt smadret. Det ser i hvert fald ikke ud til at være førstepladsen, for hans bil er helt færdig. Det er nok grunden til, at han ligger så langt bagud, som han gør. Vi overhaler ham clean, og så ligger vi lige bag ved Slim Reaper. Vi har lige over en omgang. Hvad så, Slim Reaper? Er det nu? Det er det ikke. Eller hvad? Han føler sig presset. Han kommer langt ud. Vi bomber ham. Vi tager en inderside. Han kommer langt ud. Han rammer dækkene.
Oh my god, og han gik efter at ramme os ham der, men han fløj så bare ud, han ramte os ikke. Too bad, sucker. Og gæt hvad? Vi sætter en glimrende tid her. Og jeg tror også, vi har sat den hurtigste omgangstid, og hvis ikke vi har, så gør vi det nu. Med Slim Reaper i hælene, vi skal bremse, vi skal drifte. Tag svinget godt. Han kan ikke ramme os, hvis bare vi drifter godt igennem svinget. Det gør vi! Og han er væk. Indtil videre i hvert fald, det er allersidste omgang. Kan Slim Reaper komme ind og lave noget carnage? Vi prøver at slippe speederen lidt, ikke være for ivrige. Og det ser ud som om vi... vi skal ikke op over her. Vi kommer til at flyve lidt her. Og Slim Reaper, han er lige hældende også. Det her, det er noget rigtig skidt. Jeg tror også ikke, vi kører specielt hurtigt. Slim Reaper, han gainer på os. Han er lige hældende også nu, Slim Reaper. Jeg kører faktisk ikke særlig hurtigt lige nu. Hvis jeg skal have sat hurtigt til omgang, så skal jeg have gjort det før det her. For jeg tror ikke på, den her den er særlig hurtig. Jeg føler mig sygt presset. Jeg kører dårligt. Kan vi holde Slim Reaper bagved os? Det kan vi måske. Det kan vi. And there we have it. The last lap. Johnny Jesus got it. Vi finisher numero uno. Men fik vi den allerbedste lap? Det er jeg faktisk i tvivl om. Det gør vi fandme ikke. Texas Hound, han får den hurtigst. Vi er ikke engang tæt på faktisk. Men vi får det så 90 ud af 100 point, tror jeg. Fordi vi ligger nummer 1 stadigvæk. Så vi er godt med. Og så alligevel, vi står altså her med 200. I kan se, jeg lever mit webcam. 200 ud af 800 point. Vi har max point so far. Bonus target den her gang, det er crash out at least 3 opponents. Okay, det skal nok blive vældig spændende her, hvor vi kører det tredje løb. Altså, det er ret sindssygt. Jeg skal ikke copyright strikes, for det her musik. Jeg muter det lige. Så 200 ud af 800 point. Vi er on route til at få maksimal point ud af det her chat. Nej. Prøv lige at se mappet. Nede i højre hjørne. Det her er en af de maps, hvor vejbanen krydser. Åh, gud. Det her, det kan og vil nok også blive det første løb, hvor vi ikke får max point. Vi kommer ikke til at have 300 ud af 300 point, når vi er færdige med den her. Fordi de baner, hvor roadmappet, det krydser, der er alt op til tilfældighederne. Jeg mener, det alt er op til tilfældighederne. Det er så tilfældigt, hvem der gør hvad godt i den her bane. For er man uheldig, jamen så bliver man bare banket for sindssygt ind i. Altså, jeg prøver at gøre det så... Jeg prøver at få det til at være dope, men jeg kan ikke garantere noget som helst. Lad os prøve at se, om vi får en god start i det mindste. Det gør vi, synes jeg egentlig. Vi kommer godt op her. Ligger til at tage et par overhalinger her. Bremser lidt sent godt nok. Men vi kommer på en inderside, hvilket er vigtigt. Her kommer vi til at lave nogle overhalinger. Her kommer vi til at lave nogle flyver kofanger til højre og venstre kølerhjelm. Okay, hvad så? Kan vi få ham der ind i træ? Oh my god! Jeg ved ikke, hvor han er længere, men jeg gætter på himlen, at udmærket bud. Kaos dernede. Jeg kunne lige se kortet. Seriøst, hvis I spoler tilbage i videoen og lige tjekker kortet nedenunder mit webcam, ikke også? Det kan godt se kortet. Nej, det kan fandme ikke se kortet. Satans! Hvis man tjekker kortet, ikke også? Så kunne man bare se, at der var sådan 5 hvide prikker, der bare fløj ud over vejen. Det var sådan helt gagag, men jeg kan lige så lige gøre sådan her. Kan I så se lidt af kortet, måske? Lidt af kortet, ja. Okay. Men I skal også lige kunne følge med i tiderne, synes jeg. Okay, let's go. Zero Hero, vi ligger nummer 3. Dope. Bonus objective, det er crash ud 3 opponents. Vi har ikke crashet en stod endnu. Men vi har lavet noget damage i hvert fald, det er 100. Let's go. 6 laps på den her dirt track. Jeg har sygt meget fart på nu. Det er også A-klassen, vi kører nu. Det vil sige, at vi kører sådan nogle af de hurtigste biler. Nej, han resetter! Han resetter! Og dermed ligger vi nummer 2 nu. Ham der, han skal bare have... Wow, vi vil prikke til. Zero Hero, ikke også? Han skal bare smadre os. Han skal virkelig bare have den. Nej! Jeg rammer ham ikke! Nej! Det må ikke ske! Vi sætter, jeg ved ikke, hvor mange pladser til her. Vi bliver overhalet. For sindssygt her. Satans! Jeg kunne ikke dyme mig. Jeg ville bare flække ham. Men så han... Ej, han rammer træ, han snitter træet, han kører den forkerte vej, han undgår ham. Wow. Det var sygt, det der. Det var sygt, at han ikke ramte ham. Kæft, det går hurtigt, det her, mand. Man kan godt mærke, det er A-klassebiler. Altså, de kører røvhurtigt. Ej, nej. Hvad sker der her? What's up with it? Vi rammer ham. Og vi kan få ham til at spinne rundt. Og Zero Hero, han er lige bagenden af os. Han rører os faktisk lige der. Prikker lige til os. Vi skal have et godt sving her. Jeg ved, vi har en vred mand lige i røven her. Han er så sygt vred, ham der, mand. Men kom bare. Prøv at komme foran. Det vil jeg faktisk gerne. Jeg bremser lige lidt. For jeg ved, der kommer sving herop. Og jeg er ikke sikker på, du ved, hvad jeg gør i sving. Jeg gør nasty ting med folk i sving. Han er presset. Han presser sig selv ud. Oj. Goodbye. Han fortsætter bare lige ud. Han er derude. Prøv at se ham på kortet. Han er stadigvæk ude af banen. Han kommer til at få en sidste plads, ham der. Se ja. Så hvis vi fik ham bare til at force. Der var et hul i banen, hvor der ikke var bande. Han kørte bare ud. Han kørte ud til pølsevognen med publikum et eller andet sted. Kæft, det var sygt, det der.
Han får en sidste plads. Det er 100, og han kan da aldrig nogensinde komme tilbage fra det der. Er du sindssygt? Talte det egentlig som et crash out? Nej, det gjorde det ikke. Jeg tror, jeg skal wreck dem sådan 100%, hvor deres bil den går i 1000 stykker, før det tæller som crash out. Men det var stadigvæk rimelig dope. Kæft, jeg fik sendt ham ud af banen, mand. Han kørte bare lige ud af banen. Det er så her, du skal tage et 90 grader sving til venstre, men du fortsætter bare lige ud. Got it. Got it. Vi kører faktisk rimeligt nu. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Der lå en dør ude. Og det var en bil. Jeg så lige kortet. Det var en sort prik. Jeg synes lige, det var en dør eller sådan noget ude i træerne. Så tjekker jeg lige kortet. Så var der bare en mørk plet. Det vil sige, der er en, der faktisk er crash-outet. Der var en, der er udgået, som holdt ude i træerne og bare GG's. Så sygt nok. Fanden med et godt sving, det her faktisk. Og vi... Okay. Jeg troede, det var et godt sving. Ved du hvad? Jeg lavede samme fejl som sidste gang. Jeg kommer for langt ud. Hvor blev han af? Og han er væk. Jeg tror, vi fik kørt ham af. Eller hvad? Jeg troede virkelig, vi lavede et godt sving, men så havde vi bare en i røven af os. Det var ikke særlig godt sving alligevel. Jeg troede, vi var langt foran. Men det er fint nok. Jeg kan godt lide at lege. Åh nej, her krydser banen. Okay. Okay, det er nu, det begynder at være risky her de sidste laps. Jeg har slet ikke lagt mærke til, at det var der banen krydsede. Men det ved jeg så nu, fordi nu begynder de at komme så langt bagud nogle af de andre, at nu kan de rent faktisk køre ind i os, når banen krydser. Jeg tager lige et forsigtigt sving her, for jeg ved, der kommer en her efter mig. Bro, han kommer foran. Kom foran. Kom foran. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Oh my god. Hold da kæft, der kom Texas Hound. Det var faktisk ham, der satte den hurtigste omgangstid i det sidste løb. Kan I huske det? Han var grunden til, at jeg ikke fik den hurtigste omgangstid. Ambrose, det kan også godt være, der var andre. Okay, jeg har en kølerhjelm og en dør. Oh nej, ikke ram mig, please. Nu begynder vi altså at kunne blive ramt der. Kan jeg ramme ham her? Ej, han kører fandme godt. Texas Hound, det vil jeg give ham. Jeg kan ramme ham i svinget herop. Okay, nu er han fucked. Nu sværger jeg, nu er han fucked. Jeg kommer til at køre lige op og røvne ham. Og så bremser jeg, efter jeg rammer ham. Hey, what's up, boy? Oh, ind i banden med dig. Yes, good. Oh shit, der kommer en over, eller mig her. Hvem er det? Oh my god. Det er Ghoul Grohl. Hvad fanden er det for et navn? Prøv lige at se andenpladsen deroppe. Han hedder Ghoul Grohl. Okay, helt sikkert. Anden sidste lap. Ej, ikke ramme mig. Please, please. Woo! Seriøst, det er røvnøjeren at køre forbi der. Jeg har været sådan rimelig heldig indtil videre. Der har ikke været nogen i nærheden af at ramme mig. Så all good. Vi skal bremse her, går jeg ud fra. Bremse, bremse, bremse. Drifte, drifte, drifte. Okay, sygt sving. Ingen chance for, at han følger med her. Vi kommer lidt længere foran ham der. Det var fandme godt sving. Bremse, drifte. Åh, dårlig sving, dårlig sving, dårlig sving, dårlig sving, dårlig sving. Okay, jeg synes godt nok, der er mange biler, der sådan er udgået, der holder i træerne sådan i vejkanten. Det er sådan lidt nøjeren at kigge på, men han kører satme hurtigt. Hvor er jeg? Bremser. Kom bare. Jeg bremser. Kom bare. Ja, kom bare. Kom bare. Jeg har kørt folk af banen før her. Nej, jeg bremser for meget! Det sker ikke, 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 det sker ikke. Så flytter sgu da din grimme udgået bil, mand. Jeg håber, der er en, der kører ind i ham der. Okay, de kørte udenom mig. Fans! Det var førstepladsen. Jeg er en lap tilbage nu. Det er final lap. Jeg har lige smidt førstepladsen. Alt er pis. Jeg har lige smidt førstepladsen. Satans! Hvad lavede jeg også, mand? Jeg var sikker på, at jeg kunne køre ham af banen, og så rammer jeg ham ikke, og så rammer jeg en udgået bil, hvis jeg bliver ramt herop. Please sige, han bliver ramt. Han bliver ramt. Åh! Seriøst, han var røvtæt på at blive ramt. Jeg så, at der var en bil, der kørte forbi lige den gang, han kørte forbi. Det var eddermame heldig, at han ikke blev ramt der. Det kunne han lige så godt have blevet. Jeg kunne selvfølgelig også lige så godt have blevet ramt, men stadigvæk. Vi skal have godt sving her. Ah, vi er lidt wide her. Vi er lidt wide. Jeg begynder at satse lidt, for jeg vil gerne have en førsteplads. Så rammer jeg fandme en udgået bil mere. Are you kidding me? Og nu kommer folk blæsende bagfra. Nej, han ramte ham også. Okay, så ikke den eneste i det mindste. Satans. Og vi kan ikke tage førstepladsen. Det her, det bliver det første løb, hvor vi ikke får en etter. Desværre. Vi lavede simpelthen en fejl, da vi prøvede at køre. Oh nej. Ikke blive ramt her. Please. Hallo. Please. Okay, vi var meget heldige der. Jeg er godt nok wide her. Men vi kommer måske godt ind her. Og der er den der grimme udgåede bil, som jeg ramte 20 gange. Satan, så vi får ikke den første her. Vi må tage til takke med en anden. Alright. Næste løb. I will get you. Hvis jeg ser Ghost Glow, eller hvad fanden en han, hun hedder i det her løb, også, så er der no mercy. For alt i verden, den person ikke skal vinde. Det var det første løb, hvor jeg ikke har fået 100 point. Ud af 400 point er jeg på 380 nu, mener jeg. Så lad os lige prøve at se, hvad bonus objective. Win by at least 50 meters, okay. Hvor er Ghost Glow? Fordi den person, uanset hvilket køn den person er. Hold da kæft, hvad sker der her, mand? Flyt dig! Okay, der er Slim Reaper.
Hvor, jeg kan ikke se Ghost Girl, okay? Så den person ligger i hvert fald ikke i toppen. Hold nu op. Der er nogle dæk, der bliver ramt. Der er en, der crashede. Og jeg ligger nummer 1 uden at prøve. Altså, jeg har ikke ramt nogen rigtigt. Jeg har bare kørt, fordi så er de bare crashet hinanden. Lækkert. Okay, men vi skal nok få noget action, don't you worry. Der skal nok være nogle boys, der kommer til at køre mig ind. Og så har vi eddermame balladen. Okay, slap af, det en kort bane, den her. Det var den første lap, det der. Wow, okay. Okay. Det kommer til at være hurtigt overstået, det her. Det var den første lap allerede. Okay, jeg kører dårligt. Ja, yep. Der er dæk. Og der er en hegnspæl. Og jeg flyver. Og der har vi en... Jeg kan ikke lige at ligge nummer 1, faktisk. Fordi at folk, de presser mig altid sådan. Jeg kan bedre lige at presse dem. Men for eksempel... Så kan han være mekanik. Han kan lige komme foran mig. Prøv at se, om du lige kan køre foran, var. Ja, prøv at se, om du lige kan køre foran. Og så kommer jeg lige ind og siger... What's up with it, boy? Ej, det var faktisk lige ved at gå værre ud over mig selv, end det gik ud. Det gik værre ud over mig, end det gik for ham. Men her kommer vi ind og hilser. Hvad så, mekanik? Den her gang. Jeg bliver nødt til at sige det. Jeg går efter manden. Jeg går ikke efter bolden. Jeg kan lige skal sige det. Du kommer til at spinde lidt. Og det bliver du bare nødt til at leve med. Jeg er bare klar. Jeg er bare klar på at spænde folk ud. Hvad siger vi så? Det var den anden omgang. Kæft, det går hurtigt, mand. Okay. Best lap sætter vi der. Here we go. Jeg gider ikke køre forrest. Jeg vil smadre nogen. Kom med jer. Kom alle mine kølinger. Det er ganske ufarligt at lægge nummer 1. Altså, du skal overhale mig. Du skal ikke bare køre ind i mig. Er du idiot eller hvad? Okay, vi bremser lige lidt mere. Så. The Mechanic. Okay, og Killboy. Helt sikkert. De er nogle friske fyre. Det må man sige. Lad os sige, vi stadigvæk er nogle friske fyre, når jeg er færdig med jer. Han er godt nok langt ud i dækken af ham der. Okay. Jeg var lige ved at blive sandwichet der. Så er det Killboys tur. Han ligger nummer 1. Men jeg tror, Johnny han har andre planer. Uh-oh, Killboy. Jeg kommer bare til at holde den her speeder inde nu. Jeg holder den bare inde. Jeg holder den bare inde. Jeg er ked af det. Jeg er ked af det. Væk med dig. Og han redder den. Vi skubber ham. Ud. Vi grinder på hegnet. Jeg bliver nødt til at reset. Og det var en anden plads. Det var en tredje plads. Det var en fjerde plads. Okay. Det var... Okay. Hvem var det, der kørte ind i mig der? Det var fucking Ghoul Girl. Jeg troede faktisk, personen hed Ghost. Vi lige blev kørt ind. Ham der igen, som vandt sidste løb. Ej, nu ser jeg rødt. Jeg ser virkelig rødt nu. Væk med dig. Ud i stenene. Ja, tak. Væk med dig. Kæft, ham hader jeg bare. Han holder der stadigvæk. Perfect. Så er han ude af løbet. Så kommer han i hvert fald ikke til at vinde. Det er det vigtigste for mig. Vi ligger nummer 2 her. Og der er lige over 2 laps tilbage. Vi skal faktisk til at overveje lidt, om vi... Okay. Om vi kunne tænke os at blive ind på banen. Der er en ambulance. Got it. Okay, hvad siger vi her? Nummer 4. Vi mistede lige 2 positioner, fordi vi valgte at køre direkte ud til ambulancen. Der er 2 laps tilbage. Det skulle nok kunne lade sig gøre. Kom så. Kom så. Kom så. Iron Bender, what's up? Skal jeg prøve at bende dig? Ej, det klarer du vist ganske fint selv. Og her, boom. Ud med ham også. Ja da. Ja da. Ja da. Jeg tror fandme ikke, vi kan nå førstepladsen. Kan vi det? Han har fået lov til sådan at køre lidt for sig derop. Og det er det farligste, man kan lade dem gøre. Fordi hvis de kører for sig, så har de ikke nogen at køre ind i og køre galt med og lave fejl med. Så kan de bare sådan køre uforstyrret, og det er det værste. Hvis det er svært at hente. Og han er godt stykke foran. Ja, slap nu af, Texas Hound. Jeg har fattet, at du gerne vil have min anden plads. Men se, når du tager en inderside, så er du væk. Væk, siger jeg dig. Vi skal hente ham der, please. En omgang. Godt sving. Skal jeg godt sving? Ja. Det er faktisk et rigtig fornuftigt sving, vi tager der. Og god fart på. Jeg bremser ned igen her. Ej, vi bremser for meget, tror jeg. Vi bremser for meget. Får der rigtig dårlig sving her. Satans. Virkelig dårlig sving. Vi henter ham overhovedet ikke. Prøv at se, om jeg kan drifte rundt i det her sving. Vi rammer et eller andet hul i vejen der, og det går helt galt. Hvad så der? Ej, jeg har lyst til at ramme ham der. Nej, please. Var det Killboy, der kører galt? Det var det ikke. Satans. Okay, han kører der. Han bokser med en anden. Men det er for sent. Vi kommer ind i sidste sving nu, og han har stadigvæk førstepladsen. Vi kan ikke nå det. Killboy. Han snupper den her fra os. Bishop. Prøv lige at køre ud med dig. Nej, jeg rammer selv hegnet. Og så kommer jeg ind som nummer 2. Okay, fair nok. I'll take it. Lad os lige se, hvad kom Ghoul Girl? Hun kom ind som nummer 6. Okay, så det er finere. Nej, prøv lige at se mappet. Nåede jeg at se mappet? Altså, de her baner bliver værre. Der kommer sådan en krølle på et tidspunkt i det her map, hvor man skal svinge. Men svinget, det overlapper. Goddammit. I kommer til at se det. Just wait and see, boys.
Der er et sving her, som vist nok overlapper, så vidt jeg kan se, og det kommer til at blive kaos. Hvad er bonus objective? Spin out at least 3 opponents. Okay. Okay, det vil jeg da arbejde lidt på. Der var den første! Nej, der var den anden! Jeg fik dobbelt spin out allerede fra mål. Linjen, eller startlinjen. Vanvittigt. Okay, dobbelt spin out. Så mangler vi bare en. Sygt, mand. I den her bane har vi da kørt, og det er måske bare en variant af den. Okay, der er eddermame mange biler, der er ved at køre galt her. What's up with it, boys? Oj, oj, oj. Please lige lad mig komme forbi her. Tak til... Hold da kæft, mand. Jeg bliver bare smadret ind i der Iron Bender. Må jeg lige se en gang? Oj, jeg er tæt på at ramme dig. Okay, det minder om en bane, vi har kørt, men det er ikke helt den samme. Iron Bender, du er meget langt ud. Og her kommer jeg. What's up with it? What's up with it? What's up with it? What's up with it? Ud med dig, ud med dig, ud med dig, ud med dig. Oj, han kører sygt galt. Ej, der er en ramme nogle dæk for... Ej, okay, det sving, det sving, det sving, det sving. Okay, banden er meget anderledes her. What the freaking shit, man. Okay, jeg bliver ramt hårdt. Texas Town, flytter nu. Flytter nu, jeg sværger. Oh my god. Din fede... Ja, fedt. Ja. Giv mig da lige en 9. plads. Idiot, man. Der. Kan du fatte det? Oh, han røg ud. Jeg er nede på 76% HP, man. Min bil er allerede ved at være totalt smadret. Her kommer svinget. Eller hvad? Hvad sker der? Kaos! Biler flyver! What? Oh my god, man. Det er for sindssygt. Der kommer svinget. Jo, det overlapper. Gør det ikke det? Jo, det gør. Jeg rammer en eller anden bullshit sten, der gør, jeg ikke kan køre videre. Og her overlapper svinget. Vi bliver ramt. Oh shit! Oh, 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 oh. Jeg reagerede faktisk i virkeligheden. Jeg er sikker på, at jeg bliver ramt i virkeligheden der. Kæft, det er så sindssygt ud, det der, man. Ej, det er nøjeren. Fuck, den er syg, den bane her, mand. Det sving der, skal vi forbi 5 gange mere. Okay, her er der sving, som jeg til gengæld... Okay, okay. Det sving der, det skal vi forbi 5 gange mere. Det kommer til at gå galt. Nej, min bil er allerede rød. Shit, mand. Ej, nej, nej, det er noget lort, det her. Prøv lige at se min bil. Jeg kan næsten ikke svinge til venstre. Styrtøjet. Ej, det er kaos. Mit styrtøj er fucked. Okay, det tror jeg da fanden. Prøv lige at se, hvordan min bil ser ud. Jeg har 57% HP tilbage. Mit styrtøj er helt fucked. Vi får ham derud. Spot out 3 opponents. Bonus objective complete. Hvordan skal vi overleve det her, mand? Hvis vi forbi det sving 5 gange mere. Mit styrtøj er helt smadret. Der er en, der kører der midt på banen. Sygt, mand. Det var 3. pladsen. Vi ligger nummer 2. Med et ødelagt styrtøj. Bremser, der ikke rigtig virker. Det her sving, det er skarpt. Så vi bremser i god tid. Ja. Nemlig. Play it safe, Johnny. Det er eddermame med et maraton, det her. Det er ikke et sprint. Åh nej, nu kommer vi op til svinget. Åh nej, nu kommer vi op til svinget. Og jeg ligger jo i toppen sammen med... Ej, han ramte et træ! Han er fucked! Han kørte galt! Vi er nummer 1! What? Så I det? Det var lidt svært at se. Måske ikke spole tilbage og se det. Jeg kunne godt lide øjnene ud af øjenkrogen, men jeg har selvfølgelig også en lidt større skærm, når jeg kan se det på. Lad os se her. Ikke ramme mig. Ikke ramme mig. Ikke ramme mig. Ikke ramme mig. Whew. Ej, jeg føler mig som den der Pharrell Williams-sang. Not to get lucky. To get lucky. Jeg var lidt heldig der. Okay, vi skal bremse i lidt bedre tid den her gang. Det gør vi. Vores bremser er skadet. Jeg skal ikke ramme den der sten, der ligger i svinget der. Den har fucket mig. Okay, vi ligger nummer 1, hvilket er fuldstændig sindssygt. Vi har allerede spawnet ud 3 opponents. Vi har bonus objective. Vi ligger nummer 1. Alt er vanvittigt, men styrtøjet... Prøv at se min dæk, de er helt blottet. Der er ikke noget metal hen over dem. Det er helt skrald, det her. Vores bil er så medtaget, den kunne være 57% HP allerede efter nærmest den første omgang. Vi har også en, der ligger... Nej, det er Ghoul Girl! Idioten, som vi har kæmpet mod i flere løb i streg, som har ødelagt det for os, ligger nummer 2. Ghoul Girl ligger nummer 2 seriøst. Det er den værste, der kunne ligge bag ved mig. Og så alligevel, jeg har så meget lyst til at lade den person bare komme op foran mig, og så bare waste ham. Okay, det kommer til at ske automatisk, at jeg havde et lortesving. Altså, jeg kan virkelig styre bilen. Hvorra? Så kom. Så kom, det mener jeg. Så kom, det mener jeg. Ja, kom bare. Nu får du chancen. Så overhal sgu da. Jeg sværger. Nu får du chancen. Men det kommer til at være den sidste chance, du får. Fordi jeg er ude efter dig. Han ødelægger det for sig selv. Han ramte bilen. Jeg ville have kørt ham af banen, men det klarede han godt selv. Han er sat tilbage. Ej, der holder så mange, der er rigget her, mand. Åh nej, åh nej. Ikke ram mig. Ikke ram mig. Please. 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 Woo. Okay, so far so good. Vi er fandme da sluppet helt skinnet igennem det her, må man sige. Og nu kommer vi altså op forbi her. Startlinjen. Bum. Vi har kørt 3 laps nu. Vi er halvvejs. 4. lap er i gang. Vi har lige sat den bedste tid med 800 millisekunder, så den der ud, så vi var hurtigere. Det kører sgu da meget godt. Og det var endda på trods af, at jeg gav plads til ham der Google, som stadigvæk har en anden plads. Hvordan kan det lade sig gøre?
Hvordan kan det så gøre, han stadigvæk har en anden plads? Jeg har lyst til at lade ham komme herop, fordi han skal bare... Jeg ser rødt med ham, eller hende, eller hen, eller hvad det er. Kommer dernede i svinget, der. Altså, idioten skal bare ikke have en placering på podiet sådan generelt. I will not allow it. Skal vi stoppe op, eller bremse, og så køre side om side med Google Girl, der hvor man kan ramme hinanden i svinget? Det er faktisk også lige før, jeg kan komme så meget foran, at jeg kan ramme ham selv i svinget. Hvis jeg kan nå at køre rundt i svinget. Ej, så meget foran er jeg sgu ikke. Who knows, man. Who knows. Ej, så meget foran er jeg slet ikke. Men det kan være, at han selv bliver ramt. Jeg kan bare godt se det, hvis han bliver ramt. Det kunne virkelig være bavs. Okay, her kommer vi. Vi skal lige igennem de her. Kæft, der er mange, der er wrecked her. Slap af, der er fire biler bare lige der. Ej, han ramte en igen. Jeg kunne se, han stoppede på kortet. What an idiot. Okay, kom så. Ikke ramme mig, please. No. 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 Ingen biler. Vi er sygt foran. Jamen, hvor mange er der lige wrecked? Seriøst, prøv lige at se kortet næste gang, vi kommer derned. Der er sort prikker overalt. Seriøst, jeg tror, der er 10 sort prikker eller sådan noget. Vi er 24 i løbet. Hvor mange er der lige udgået allerede? Der holder også en der. Hvad sker der, mand? Det er den sygeste bane, den her. Vi tog næsten halv damage på bilen i den første lap, men derefter så vi skulle holde os i skinnet. Vi er stadigvæk på 52%. Jeg holder også en bil derop til venstre, der brænder. Jamen, det er kaos. Jeg tror bare, vi skal være glade for, at vi kører sådan lidt for sej nu. Fordi det er eddermame gået vildt for sig for de andre biler. Vi er sådan rimelig langt foran Cool Girl. Og jeg er faktisk lidt bange for, at jeg kommer til at ramme personen i svinget nu. Fordi vi er så meget foran, at jeg kunne faktisk godt gå hen og ramme Cool Girl i svinget. Lad os se, om det overlappende hårnålesving kommer til at være afgørende for det her løb nu. Jeg bremser. Nej, dårlig sving. Jeg hader faktisk at svinge der. Okay, kom så. Vi kommer hen til svinget igen nu. Jeg tror, jeg er så meget foran, at jeg faktisk potentielt kunne ramme ham. Og jeg skal lige passe på alle de her wrecked biler. Prøv lige at se kortet nu. Se lige kortet. What the fuck, man? Okay, kan jeg ramme Good Girl her? Det går sygt. Ja. Og han kom der. Han kom lige der. Og han kørte galt igen. Idioten kørte galt igen. Men man kan næsten heller ikke undgå at ramme alle de der wrecked biler. Okay, not gonna lie, jeg synes ikke, der har været sygt meget action i det her championship, men jeg ved så også bare, der er lagt i kakkeloven til de sidste, to-tre løb, der er. Jeg tror kun banerne, de bliver vildere og vildere. Vi satte til gengæld lige bedste lap med et split på næsten 2 sekunder. Shit, det var en hurtig lap, den der, mand. Altså sådan helt uden at bemærke det, så kører vi røvhurtigt lige nu. Vi er 18 sekunder foran Gold Goal. Er det ikke sindssygt? Med ødelagt styretøj, slidte bremser og karosseri, der bare næsten ikke hænger sammen. Der ligger vi altså bare alligevel til at bare smadre den her ind. Nej! Seriøst, prøv lige at se derop. Prøv lige at se lederbordet. Nummer 1, 2 og 3, ikke også? Nummer 4, did not finish. Er vi helt seriøst kun 3 biler med i løbet ud af 24? Tager du pis på mig? Er vi 3 biler tilbage ud af 24? Fjerdepladsen did not finish, står der. Fjerdepladsen did not finish. Tredjepladsen er vi 1 minut og 10 sekunder foran. Hvad er det, der foregår? Det er den sygeste bane nogensinde. Ej, han kommer først der! Vi er 1 minut foran tredjepladsen. Det er godt nok også svært at komme til her. Det vil jeg da indrømme. Okay, lad os se om Google Girl. Jeg tror faktisk, vi kan ramme Google Girl her. Og Google Girl kommer her. Okay, det er godt nok et eller andet. Det er sat med noget lort, det der. Kom nu. Der. Wow. Og han kørte direkte ind i en bil, kunne jeg se. Han stoppede bare bang på kortet og holdt stille. Så det bliver en sejr. Der er kun 3, der kommer i mål. Hvor er det? Det har jeg aldrig set før. Der er kun 3. Altså, hvis de overhovedet kommer i mål. Ja, det gør de så. Men resten af did not finish, det er jo for sindssygt, mand. Tredje sidste løb. Savolax Sandpit hedder det. Men det skal nok blive spændende. Tredje sidste løb. Lad os se, om der kan ske noget vanvittigt her. Jeg savner i hvert fald bare at køre der, hvor de andre biler er. Så jeg kan få lov til at smadre nogle biler. Lad os se en gang her. What's up with it? Jeg tror bare, jeg fortsætter lige ud. Nej, det var næsten lige før det endte værst for mig selv. Jeg prikker lige til Killboy der. Hvad er bonusobjektet ved finish in first position? Okay, det skal jeg nok. Bare roligt. Wow, eller hvad? Der er en traktor. Der er en sandbunk. Jeg bliver nødt til at reset. Wow. Okay, sygt nok. Okay, det var lidt vanvittig start. Er der en bil, der vender på hovedet heroppe? What in the world? Ham rammer jeg. Det er jeg pisse ligeglad med.
Hold da kæft, mand. Vi er på 93%. Vi skal måske slappe lidt af. Og så alligevel. Slap aldrig af. Kom bare, boys. Okay, sygt noget slalom. Der var en kølerhjelm. Var det min egen kølerhjelm? Jeg tror faktisk måske, det var. What's up with it, boy? Oh. Jeg har lige forvandlet min bil til orange over alle delene. Prøv lige at se ned i højre eller venstre hjørne. Hele min bil er orange nu. Alle delene er orange. Jeg er 77%. Men det var så meget worth it. Fuck, det var sygt det der, mand. Jeg tror aldrig, jeg har set en flyve så meget før. Jeg gik også bare totalt efter ham. Svinget, det gik jo til højre, og jeg kørte bare lige ud. Ligeglad type. Wow. Okay. Rolig. Ej, jeg har lyst til at ramme ham der i den orange, men det kan jeg sgu ikke helt. Han er lidt for meget foran. Okay, lad os se. Hvad kan vi her? Vi kan lige lukke ham der forbi os, måske. Ja. Prøv lige at overholde mig. Tak skal du have. Thank you very much. And here we go. 3, 2, 1. Connection! Oj, han går bare direkte ud i stenene. Altså, det er så smukt. That's what I like to see. Hvad så? Okay, det gik ikke så godt, det der. Jeg er ret bange for... Okay, vi holder en 60 stykker herude i stenene. Got it. Alright, vi ligger stadigvæk nummer 7, fordi vi var nogle stykker, der fløj ud i stenene der. Got it. Kaos fra start her. Vi er på 74%. Vi skal måske lige passe lidt på vores bil, hvis vi har tænkt os at gennemføre løbet. Der ligger min kølerhjelm, hvis det er. Hvad skal man bruge kølerhjelm til, når man ikke er kølig alligevel? Here we go. Godt sving. God chikane. Så skal vi til højre. Det var her, jeg bare kørte lige ud sidst og gennemsmadrede ham der. What's up, boy? Rubber duck. Rubber ducky. Sucky sucky. Do you feel lucky? I doubt it. Jeg tror også, at du kommer til... Ej, han kører da helt langt ud, ham der. Han er da helt overskudt svinget. Hvad laver du? Og han tager sig lige en inderside tilbage der. Okay. Helt sikkert. Vi fik lige en wrecking assist. Hvem fanden fik vi en wrecking assist på? Der er en, der er udgået af løbet, som vi fik en assist på. Nå, jamen, I'll take it, I guess. I will take it. Wow, her skal vi dreje til højre. Det var jeg ikke helt klar på. Der mistede vi lige 7% HP mere. Måske jeg skulle tjekke kortet. Det her, det er noget værd pis. Det sejler godt nok lidt frem og tilbage, det her. Der er tre foran os. Vi ligger lige uden for podiepassering. Og der, her kommer der en gut, som vi lige lukker foran. Og så siger vi, du kører bare foran. Prøv bare, kill boy. Ja, det kommer du til at fortryde. Jeg siger det bare. Jeg kommer til at fortryde det. Oh, wow. Det var mig, der kom til at fortryde det. Eller hvad? Kill boy. Jeg har en kofanger med dit navn på. Hvor er du henne? Det er ham, der ligger forrest, ikke også? Nå, han klarer det måske selv. Oh! Han klarer det selv. Han havde ikke lyst til at køre mod mig. Okay. Han valgte også lige at køre ud. Seriøst, ham killboy der. Ham havde jeg bare en vendetta imod. Jeg ville køre ham så hårdt af banen. Men han følte sig så presset, han simpelthen bare selv kørte af banen. Got it. Så ligger vi nummer 4 igen her. Og jeg kan se, der ligger en tredje plads der. Vi har stadigvæk masser af tid til at køre den ind. Lad os se, om vi kan få et ordentligt sving her, så vi kan komme op. Så kan vi prøve at køre nogle af dem af banen, som ligger foran os. Det er måske en bedre strategi, end at blive med at køre dem af banen, der ligger bag ved os. Det får vi jo ikke rigtig nogen placeringer af, udover at vi kommer længere og længere bagud. Lad os prøve at se, om vi kan køre tredjepladsen ind her. Og så skal vi bare smadre ham af banen. Hvor vi flyver lidt her, så går det til højre. Jeg hader det sving her. Det er sådan lige, fordi man kommer op ad en bak, og så kan man ikke lige se, hvorfor vej svinget går. Det er også derfor, man aldrig må overhale op ad bakker i virkeligheden. Okay, jeg kører helvede til. 65%. Jeg har røde del på min bil. Prøv lige at se min bil. Okay, kan vi ramme ham der? Det kunne være epic. Det kan vi ikke, tror jeg. Eller kan vi? Nej, vi kan lige nøjagtigt ikke. Jeg er glad for, at jeg lige lindede speederen der, for jeg tror fandme, jeg havde mistet ham. Der til gengæld. Der kan vi godt. Rebel Rat bakker ud i en sandbunk. And here we go, en tredje plads, som vi så mister igen. Selvfølgelig. Vi bliver lige skubbet på vej der. Tak for det. Hvem er det, der ligger her nu? Hallo, det er min plads. Ja, det var mig, der kørte om af banen. Det er min tredje plads. Et Dirt Trooper. Okay, Dirt Trooper. Jeg ved ikke, om du ved, hvordan tingene fungerer her omkring, men du kommer til at lide. Han føler sig lidt presset. Kan vi bare køre lige ud den her gang? Hvorfor ikke? Oh my god, min bil er fucked. 47%. Vi har stadigvæk en fjerde plads, fordi vi bliver overhalet af en anden. Og sådan fortsætter hierarkiet bare. Hver gang vi smadrer en af banen, så kommer next man op bagfra, og så overhaler han, og så er han den nye tredje plads. Okay, vi skal til at tage det lidt seriøst, men jeg kan bare ikke lade være med at banke folk af banen. Kæft, det elsker jeg. Altså, første og anden pladsen, de er bare væk, tror jeg. Altså, de ligger bare, jeg ved ikke, hvor langt foran. Det er lidt noget pis. Men ham med ham skal vi nok lige få kørt ind. Yep. Rubber duck. Ud at svinge. Vi skal lige have bremset ned her. Redde du den der? Det gjorde du faktisk udmærket. Der er to omgange tilbage. Vi ligger nummer 3.
Altså, er der en første og anden plads i sigte, eller er det her bare sådan helt fucked, eller hvad? Nej, der. Hvad? Jeg kunne lige se ham der besvinget. Okay, han er sygt langt foran. Det var helt op på den anden side af bakken, han kørte ham der, vi kunne se HP-baren på. Han var helt heroppe, og han drejede. Seriøst, jeg kunne se HP-baren på en, men det var helt... Jeg tror, vi kunne se ham, da han kørte her. Hold kæft, han er langt foran. Og det er anden pladsen endda. Hvordan kan han være så langt foran? Eller var det? Slim Reaper stod der. Nej, det sidder førstepladsen sgu ikke. Førstepladsen hedder ikke Slim Reaper. Det er Mr. Knuckles og Iron Bender, der ligger nummer 1 og 2. Okay, nu er jeg forvirret. Okay, jeg er presset. Jeg er en presset mand. Okay, slap af, drenge. Drenge, kan vi lige tale om det her? Drenge? Kan vi tale om det her, please? Kan vi lige tale om det? Jeg kørte jo ikke af banen med vilje. Det var for underholdningens skyld. Hvor er første og anden pladsen? De er bare stået der. I 12 sekunder foran, og 10 sekunder foran. Okay, så de er over alle bjerge. Dem får jeg aldrig kørt ind. Altså, det kan jeg lige skal glemme. Der er en sten. Der er en bil. Der er et hegn. Der er Johnny. Jeg redder den så godt, jeg kan, men det var noget rodet, det der. Kan vi please komme ind og beholde vores tredje plads? Hvordan det? Hvorfor resetter du mig der? Okay, min bil, den er fucked. Den er på 37%. Jeg kan næsten ikke give gas længere. Jeg kan mærke, hvordan. Okay. Det kommer til at gå ud over jer, drenge. Det var jeres skyld. Jeg kommer til at køre jer hårdt af banen. Jeg siger det bare nu, jeg advarer. Sidste lap. Jeg sætter alt over styr her. Det var en fjerde plads. Jeg vil have min tredje plads tilbage. Og det er dig, der har den. Og der er kun én måde at få den tilbage på. Det er ved hjælp af at wreck folk. Det kommer til at blive smertefuldt, det her for dig. Hvis jeg kan nå dig. Og det kan jeg. Det her, det er faktisk mit favoritsted at wreck folk. Jeg ved ikke, om du kan huske, at jeg tidligere har kørt ind i folk her, og du kunne meget vel blive den næste. Jeg har rådet dig til ikke at blive ramt af mig her, for ellers så er du fucked. Der! kan vi beholde... Nej! Vi bliver overhalet igen, og sådan foregår det bare hele tiden. Hver gang vi wrecker en, så bliver vi overhalet. Ej, der er Ghost Girl. Alt andet end... Eller Ghoul Girl. Alt andet end den møgskø. Okay, slap af. Jamen, du kan lige fortsætte derude så. Og det er noget pis, fordi vi får ikke en podieplacering her til allersidst. Vi får ikke en podieplacering til allersidst. Vi ligger nummer 4, og jeg kan ikke nå at hente ham der. Det tror jeg simpelthen ikke på. Der skal ske et eller andet overmenneskeligt, hvis jeg skal køre ham der ind. Eller hvad? Medmindre vi rammer ham. Vi flyver på bakken. Vi rammer ham ikke. Hvordan kunne vi ikke ramme ham? Rammer vi ham her? Heller ikke. Han undviger os. Godt kørt. Jeg troede fandme, at vi fløj bare kryds og tværs af banen i håb om at ramme ham der. Men det gør vi ikke. Og vi får en fjerde plads, og det lever vi med. Whatever. Åh nej, tjek lige kortet. Der er endnu en sving, der overlapper. Shit. Der er endnu en sving, der overlapper. Not good. Det her, det er... Vi har kørt 6 løb. Det her, det er det andet sidste nu. Vi har kørt 6 løb, hvilket potentielt er 600 point. Vi har fået 520. Så altså, vi går glip af 80 point. 520, vi kunne have 600 indtil videre, så det er jo meget godt. Og vi er faktisk lige ved at køre os ind til nok point til, at vi unlocker det allersidste kapitel i det her spil. Hvilket er sindssygt. Okay, vi får en lidt vild start her. Vi kører lidt ind og ud her. What? Vi kører bare ind. Der er eddermame ikke noget plads her. Jeg bliver skubbet ud. Langt ud. Hvad fanden laver I? Okay, kaos. Biler flipper. Vinder. Flyver. Jesus. Kan vi komme ind og lige... Jeg vil helst ikke køre os af banen. Jeg vil helst ikke køre os af banen. Oh my. Okay, det går bare det ikke. Ah, men det er for sindssygt det her. Jeg rammer ham der. Yep. Og der bliver ramt bagfra. Ej, det er... Prøv lige at give mig en chance. Kæft en start, mand. Ej, nej, der er mange biler hernede. Jeg rammer dækkene. Der er mange biler, der flyver til siderne. Er det højre og venstre? Hvor svinger vi hen? Det er også lige meget. Jeg rammer bare dem alle sammen. Helt sikkert. Åh nej, nu kommer vi ned til det overlappende sving, tror jeg. Okay, der skal bremses her. Ellers er der en betonbarriere der. Ligger nummer 9. Vi er på vej op. Der er en, der lige vender den forkerte vej. Okay. Vi er på vej. Ej, der er sygt mange betonbarriere her. Det kommer så overlappende sving. What's up? Tag håndbremsen. Kør rundt. Øj, det er lige så blive søsyg, ja. Der er nogle boys her. Så jeg ham, der kom over i den forkerte vejbane. Han er rest in peace nu. Jamen, jeg bliver nødt til at reset her. De fucker mig helt op, altså. Jeg så lige ud af øjenkrogen. Der var en, der kom til at lægge sig over i den forkerte vejbane. Altså over til venstre, hvor de modkørende kom. Han gik i stykker. Det kan jeg lige så godt afsløre nu. Altså, spoiler lidt. Han gik i stykker. Øj, hold da op. Jeg kommer lige forbi her, hvis det er i orden. Sådan der. Okay. Vi ligger nummer 6. So far. Det er rigtig, rigtig godt. Det kan vi godt lide. Det har været en hektisk start, hvor vi har været ved at blive kørt af banen 20 gange. Men det lykkedes os at undgå det. Det her, det er et modbydeligt sving nok. Man kan jo ikke svinge, når man flyver. Wow. Og det her bliver overhalet, og det er fair.
Det var lidt noget værd noget, det der. Men der er sygt kamp om pladserne her. Øj, de kører jo galt foran. Der var 2-3, der fløj ud, eller hvor mange? Jeg ligger nummer 2 lige pludselig. Hvad sker der? Hvordan kan jeg ligge nummer 2? Det var sindssygt. Okay, det her sving her. Det kommer til at være... Okay. Ja. Mhm. Yes, jeg kører lige ind på banen igen, hvis det er okay. Tak skal I have. Det var noget peste der. Jeg blev... Oh my god, seriøst. Nej, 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 seriøst. Jeg kan ikke engang reset. Jeg er alt for langt ud. Jeg trykker Y nu. 11! 12! Den ligger helt skrald her. De kører galt. Jeg får nogle placeringer igen her. Oh my god, seriøst, Johnny. Skulle du ramme ham? Ah, men biler, de flyver jo. Det er for sindssygt, det her. Hvad sker der? Oh my god, mand. Det er det helt... Cost at least 1500 damage har vi allerede gjort efter en gang to omgange. Fordi vi bare kørt ind i så mange. Det er jo for sindssygt. Hvad laver du? Du slinger lidt, synes jeg. Vil du slinger lidt mere? Åh, okay. Det var lige før, han lige slingrede mig tilbage. Ligger nummer 7 nu. Det ved jeg ikke helt, hvordan vi gjorde. Vi øvede med... Ej, hvad sker der her? I skal blive inde på banen, gutter. Hold da op. Nummer 6. Okay. Nummer 6. Got it. Jeg ved ikke, hvordan vi kan lægge nummer 6. Jeg synes godt nok, vi er blevet... Altså, kastet rundt med. Det her sving, det er nederen. Man flyver her, så kan man ikke rigtig dreje i luften. Jeg holder mig lige nøjagtigt på jorden. Glimrende sving. Glimrende sving. Sving. Øger afstanden. Vi skal køre nummer 5 ind. Der er en femteplads heroppe i sted, og ham skal vi have kørt ind. Og det synes jeg faktisk, vi gør et rigtig godt stykke arbejde med at gøre lige pt. Vi skal svinge til venstre. Det her sving, det hedder jeg faktisk også. Vi der er. Okay, det var så lidt for skarpt. Men der er en betonmur derhenne, hvis man svinger for lidt. Og betonmur, dem taber man til, hvis man kører ind i. Der er også en betonmur. Wow. Okay. Okay, så kommer svinget her, hvor det overlapper. Vi rammer heldigvis ikke nogen. Vi bremser, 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 bremser. Og vi kommer faktisk rigtig fint omkring svinget. Vi skal ikke over i den anden. Så jeg ham der. Oh my god, han var tæt på, mand. Fuck, han var tæt på. Zero Hero. Du har en femteplads, der tilhører mig. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Prikkefest. Yes. 18% skade tog jeg lige der. 18 fucking procent, seriøst. Hvem fanden var det, der kom ud der? Var det ham? Jeg havde... Okay. Du kom simpelthen ud af skoven, eller hvad? Efter jeg havde skubbet dig ud. Okay. Der er et skilt. Der er et skilt. Der er et skilt. Der er et skilt. Okay. Det kan vi bare under. Got it. Ah, men for satan, jeg bliver presset nu. Brems. Sving. Vi skal ikke flyve her, for så har vi ikke noget... Nogen jordforbindelse. Og så er det først, man kører galt. Det er sygt, det sving der, hvor det går ned ad bakke. Der kommer man op og flyve. Så man bliver nødt til at bremse for at beholde kontakten med jorden, ellers så flyver man bare helvede til. Okay, her slipper jeg altså lige speederen lidt. Ja. Øj, vi kører godt den her sektor. Jeg elsker den her sektor. Så skal vi bremse hårdt. Og det gør vi. Og det er en smuk overhaling, den der. Ja da. Og vi har ikke brug for at wreck ham der eller noget som helst. Vi har brug for at få noget fart på, fordi at vi ligger altså kun nummer 5. Vi skal altså have nogle flere placeringer. Så der skal klappes en håndbremse her. Og bremse. Og håndbremse lige det sidste her. Ja. Kommer sådan rimelig rundt. Altså det kan man bare ikke rigtig gøre hurtigt. Okay, der ligger en wrecked bil midt på banen. Det glæder mig ikke til næste omgang, hvis han stadigvæk holder der med det hele. Vi kan se nummer 4 og nummer 3. Vi kunne faktisk også se nummer 2 og 1, kunne jeg se helt fremme. Okay, lad os prøve at se, om vi kan køre sådan rimelig sikkert her. De battler. Oh my god, de battler for sygt. Jeg ligger nummer 4 nu. Jeg ligger nummer 3 nu. Ja, det er andenpladsen. Hvad så? Har du en anden plads? Må jeg låne den? Oh my god, det her det kommer til at gå galt. Jeg kommer til at wreck ham der. Jeg burde bremse. Jeg burde bremse. Jeg burde bremse. Nier med ham. Han fløj helvede til ham der. Og han var helt over i klippemuren. Okay. Der er nogle sten der. Dem skal jeg ikke ramme. Jeg kan se førstepladsen. Jeg kan se førstepladsen. Han er lige deroppe. Jeg elsker den her sektor. Jeg er faktisk begyndt at holde speederen inde i den her sektor nu. Fordi jeg sådan rimelig godt styr på den. Fint sving. Fint sving. God afstand. Vi kører rigtig hurtigt i den her sektor. Nu skal vi op, og så skal vi have klappet en håndbremse. Så skal vi se, om vi kan hente ham der døden. Han kommer der. Vi kører ind. Håndbremse. Vi kunne godt bremse lidt før, kunne det godt se ud til. Så vi kommer alt for langt rundt i svinget her. Okay, hvad så? Kæft mand, hvis det her det er anden sidste bane. Prøv at forestille den sidste bane. Jeg håber, den er vanvittig. Jeg håber, det er et eller andet kaosbane, den sidste, vi skal køre. Vi kører ind på final lap nu. 3, 2, 1, final lap. Shit, man. Shit ud af 6 laps. Jeg kommer til at jagte dig, min ven. Jagte dig. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Er du stresset? Jeg kan forstå på dig, at du er lidt stresset. Det vil jeg sat mig også være.
kan ikke ramme ham. Han bremsede og undvæg. Lille svin, mand. Han bremsede og undvæg. Jeg kunne ikke ramme ham. Jeg prøvede ellers bare at flække op i røven af ham, men det kunne jeg ikke. Kommer lidt skidt ind i den her zone, som jeg ellers godt kan lide, fordi jeg er lidt stresset. Kom op her, og så skal der bremses, inden vi svinger her, for at komme ordentligt ind det. Ej, jeg kommer til at tage det her sving så dårligt. Ups. Jeg er lidt stresset, at han er bag ved mig. Men vi ligger nummer et. Vi skal huske at bremse lidt før den her gang, og så har vi den her. Vi skal huske lige at bremse lidt før, så vi kommer lidt tættere på den der plant. Vi bremser allerede her. Trækker en håndbremse. Okay! Glem alt om at bremse lidt før. Det her, det er noget pis. Jeg bliver nødt til at reset. Satans! Well played! Jeg kunne have tænkt mig til det. Hvis vi bremser, så kommer han selvfølgelig bravende og ser sin mulighed. Well played, okay. Helt sikkert. Well played. Han øjnede sin mulighed, og den tog han fandme. Det havde jeg slet ikke. Jeg troede slet ikke, han havde nok fart på til bare hammer ind i mig, men det gjorde han. Well played, well played, well played. Men lad os nu se, hvem der lærer sidst, når vi kommer ind i det sidste løb. Det sidste løb. Er du sindssyg, man. Det aller sidste løb, så er vi done. Og jeg tror simpelthen, vi har skrabet så mange point sammen, at vi kommer til at låse op for det sidste kapitel her i Wreckfest. Altså den sidste håndfuld løb. Og det bliver sindssygt. Jeg kan forestille mig, de sidste løb, man låser op for, det er nok også de vildeste og de hurtigste biler. Altså, det glæder mig virkelig til. Ja, det kan kun være sådan nogle junior og sådan nogle amatører og sådan noget championship. Nu er vi altså ved at være der. Jeg tror, det hedder Nationals eller Masters eller sådan et eller andet sindssygt det sidste, man låser op. Det glæder mig til. Og det tror jeg, vi har gjort herefter. Men vi skal holde tungen lige i munden. Vi skal lige afslutte det her ordentligt. Vi ligger allerede nummer 5. De sidste 6 laps, som vi skal køre i dag. Det er også sygt, hvis du stadigvæk er her. Vildt, at du har set den her video helt til enden. Basically. For jeg tror, det er blevet lidt lang video med alle de løb, der har været. Oj. Så tusind tak, fordi du har set videoen så langt. Jeg håber selvfølgelig, du vil synes stort fedt. Mother effing. I'm blued up and deed up and die. Like på den her video, hvis du har nydt den. I hvert fald tak for supporten. Jeg ved, folk, der stadigvæk ser videoen nu, altså de er the real supporters her. Kommer vi op, presser førstepladsen. Og det her, det kommer ikke til at blive en ren overhaling. Altså det kan jeg mærke allerede nu. Jeg kan mærke, jeg har en mavefornemmelse af, at det her, det bliver ikke en ren overhaling. Det gør det bare ikke. Jeg er ked af det. Nej. Jeg skal op over den der. Jeg tror ikke, det her, det gælder. Jeg er tilbage. Jeg ved det ikke, men jeg bliver fuldstændig væltet. Oh my... Hvad sker der? Jeg har aldrig sådan blevet knippet så meget før. Okay, helt sikkert. 67% gik vi lige ned på der. Jeg har 67% tilbage på min bil. Seriøst? Okay. Min bil er 67%, fordi jeg er 66% nu. Tak fordi du lige smed noget salt i såret og lige prikket til mig en ekstra gang der. Helt seriøst. Min bil, den er jo allerede... Ja. Yes, så er den 60%. Ej, jeg skal seriøst til at passe lidt på her. Min bil er 60%. 60%. Han var på skovtur, ham der. Og det er egentlig ikke førstepladsen. Ham lige prikket til. Prøv at se, min bil, den er helt... Helt fra den. Oj, han presser ham ud i betonet. Good move, my man. Jeg kommer lige ind her, ikke også? Så lige tager en tredjeplads. Det er fint. I kan lige fight videre. Så tager jeg lige... Jeg kører lige op på en podiumplacering her. Så kan I lige slås lidt videre. Okay, det er dope, det her. En tredjeplads, den havde jeg ikke regnet med at få tilbage så hurtigt, efter at vi blev... Jeg er sjældent blevet knippet så meget, som jeg gjorde der. Det føltes som om, jeg fløj i 5 sekunder i hvert fald. Det var ret sindssygt. Okay. Here we go. Godt sving, faktisk. Fint nok. Rubber Duck og Slim Reaper, som er vores rival, ligger foran os. Ham skal vi man bare ramme så mange gange som muligt. Dårlig sving. Okay, kom så. Igen. Jeg har en mavefornemmelse, og den mavefornemmelse siger mig, at det her det bliver ikke en ren overhaling. Det bliver langt fra clean. Det bliver Johnny, som siger, hello. Okay, det bliver sygt, det her. De kører din anden af banen. Why? Jeg vil lege med. Okay, de er begge så ud af banen. De er begge ud af banen. Det er The Mechanic og Bunny Bomber, der ligger nummer 2 og 3 nu. De kørte hinanden af banen. De holdt bare hinanden i hånden og sagde, nu springer vi bare uden for den her bane sammen. Og sådan valgte de at ende deres karriere. Ej, Slim Reaper ligger nummer 4, kan jeg se, så de er ikke helt tilbage. Hvad er bonusobjektet? Perform the best lap time. Okay. Jeg er bare, hvad nu hvis man heller bare vil wreck folk? Øj. Hvad nu hvis man bare heller vil sige, what's up with it? Ej, okay, det her det er noget mærkeligt noget. Det er noget sandwich noget. Flyt dig nu lige! Ej, det er noget kaos der. Hvad så? What's up? Åh, prikkefest! What's up? Nice. Okay, jeg kan bare se, der flyver røde vragdel over alt. Min bil er rød, det er jeg ikke så glad for. Det er vist min bil, der er i hvert fald fra hinanden. Anden sidste lap. Alt er godt. Hold da op, du kørte meget galt. Vi kører faktisk på sidste lap nu. Det er den sidste lap of the day, boys. Vi ligger numero uno. Vi er ved at overhale folk bagfra. Tusind tak, fordi I har set den her video. Vi låser op for det sidste nu. Det er så vandt. Det tror jeg i hvert fald, vi gør.
Den sidste lap of the day. Min bil er godt og grundigt medtaget. Men vi gjorde det fandme. You son of a bitch, you did it. Here we go. Okay. Okay. Det var ikke meningen. Men vi bliver ved. Vi bliver ved. Den sidste lap bliver nok ikke så køn. Kønner den første lap. Hold kæft, vi bliver smidt rundt der. Der er nogle udgåede biler her. Dem kører vi lige udenom. Og så kommer vi ind til målstregen. Der er nogle bag ved os. Men vi siger, you know what? How about fuck you? Boom. Easy peasy, boys. Altså, det er jo ikke dumt. Det er jo ikke dumt, det her. Vi får 3 ud af 8 bonustakkes. Vi får 700 ud af 800 point, hvilket er ganske fint. Altså, det er sgu godkendt. Der, vi får trofæet. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Og det vil sige, World Masters er låst op nu. Og det er faktisk der er allerflest challenges. I kan se 3600 mulige point. I de andre er der kun 23, 2800, 19 og 13. Så der er faktisk sygt mange challenges hernede i World Masters. Og det kommer bare til at blive så sygt. Det er de hurtigste biler. Det er de vildeste ting. Jamen, det bliver så latterligt, når vi skal til at køre der. Jeg håber, I har nydt videoen.